Jeg er klar. Lene, jeg er klar. Sig hej. Jeg stiller mig lige ind på midten. Lene, så har du da fået din motion. Hvad er det, han skal prøve nu? Lene, hvad er det, han skal prøve nu? Hvorfor vil han sidde baglæns? Lene? Hvad skal han bede efter den der bane? Hiv! Spark og hiv! Sådan! Lene, hvad skal han efter Det er ligesom den et der barn, bane? der ikke gider det, man skal blive ved! Lene, hvad skal han Kig, hvor du er hen! Bliv ved! Spark til! Sig kom! Ja, sådan! Lene, hvad skal han bede efter? Vil han sidde baglæns, skal han skridt af. Det vil jeg også prøve. Jeg prøver lige at stikke ham. Vil Op frem! Kom! Trav! Jeg troede, vi skulle hjem bagefter. Det skal vi også, når han har skridtet af. Videre, kom så! Sådan, Victor. Så klapper du hende lige med den ene hånd. Klap den lige med den ene hånd. Klap hende lige. Sådan, ja. Rigtig. Jeg vil også prøve at sidde baglæns. Du får lov til næste gang. Ja. Hvordan vil han overhovedet kunne sidde baglæns? Får du at se. Victor, jeg har stadig din gulerod. Flot, Victor. Nej, hvor sidder foden pænt. Der, det er godt. Læn dig fremover. Ikke?